Vi har om Grønlands arktiske miljøudfordringer. Kongeriget og særligt Grønland vil over de kommende 10 år gribe de mange muligheder i Arktis for at skabe øget vækst og udvikling. Der er store økonomiske potentialer i Arktis, som skal ud. Så har vi kigget på miljøhensyn som første prioritet for Grønland, fordi Grønland har den her bæredygtighed som et af deres grundvilkår, da de både er afhængige af fangst og af vejret. I en rapport, som er udgivet af Udenrigsministeriet i august 2011, der skrives der om Kongeriget Danmarks strategi for Arktis mellem 2011 og 2020. Og der er enormt høje standarder for de aktiviteter, der skal ske i området omkring Grønland. Det er i forbindelse med efterforskning efter og udnyttelse af olie- og råstofforekomster, som er reguleret af Grønlands egen råstoflov. Og den her lov, den skal sikre, at sikkerheds-, miljø- og sundhedsmæssige risici er identificeret før, at de ligesom bliver vedtaget. Så det skal også vurderes og være nedbragt så meget, at det er praktisk og rimeligt muligt. Det betyder også, at der skal gives tilladelse til al slags efterforskning og udnyttelsesaktivitet fra den Naalakkersuisut, som er Grønlands regering, som skal være fuldt bevidste om alle aktiviteter. Og de her krav er stillet, og hvis vi stiller dem op over for den internationale målestok, så er de langt strengere, både finansielt og forsikringsmæssigt, i forbindelse med de her olie- og råstofaktiviteter. Og det her, det er altså et signal til både Kongeriget Danmark og Arktisk Råd, om hvordan Grønland gerne vil have, at vi får endnu skrappere regler, når det vedrører al slags, der kan have indflydelse, altså al slags aktivitet, der kan have indflydelse på miljøet i den arktiske region. For dig selv, hvordan Grønlands energikilde ændrer sig. I Grønland har man i nogen tid været afhængig af importeret gasolie. Dog har landet fra perioden 1993 investeret årligt med ca. 1% af BNP til udvikling af vandkraft, hvilket så betyder, at det i 2011 udgjorde 60%. De arbejder også på at formindske deres olieefterforskning ved at tildele færre tilladelser til den her efterforskning. På grund af klimaændringerne og den globale opvarmning i verden, er det et stort fænomen for Grønland, da indlandsisen smelter. Drivhusgasser er et grundlag for, at der er liv på jorden. Det er en balance, for kun med små forandringer af mængden af drivhusgasser kan have store konsekvenser. Da indlandsisen smelter, vil det have stor indflydelse på naturen, mennesker, dyrelivet på Grønland. Men i og med, at Grønland benytter sig af vedvarende energi, falder udledningen af drivhusgasser. Vi har benyttet os af den kvantitative metode, da vi har kigget på en statistik, der er lavet over drivhusgasserne på Grønland fra 1990 til 2014. Her kan vi se, hvordan statistikken har svunget de sidste 25 år. Hvis vi kigger på de sidste 3 år, kan vi drage en konklusion på, at den størst sandsynligvis vil falde yderligere, eftersom der også er kommet mere fokus på Arktis de seneste år. Men det bliver meget interessant at se på fremtiden. Det er svært at forudsige, om statistikken fortsætter sådan, eller om den begynder at svinge op og ned igen, som den har gjort tidligere. Grønland har store naturpotentialer inden for vedvarende energi, som blandt andet vil kunne anvendes til udvikling af ny industri. Derfor har de også valgt at stramme deres lovgivning, så de får så meget indflydelse som muligt. Grønland har i nogen tid været afhængig af importeret gasolie. Dog har landet fra perioden 1993 investeret årligt med ca. 1% af BNP til udvikling af vandkraft, hvilket betyder, at det i 2011 udgjorde 60%. Hvis denne statistik, som vi lige så, fortsætter på samme måde, vil udledning af drivhusgasser fortsat falde. Dog er det vigtigt at huske, at den ikke har været lineær faldende. Det bliver derfor spændende at se, hvordan miljøet fremtidigt vil se ud i det arktiske område.